Yes, alle sammen! Velkommen tilbage. I dag skal vi spille Crossbar Challenge! Okay, det går ud på. Jeg har nogle bolde, og så skal jeg ramme overligger. Og jeg er ekstrem fucking lort til fodbold. Så jeg får noget af et problem. Men lad os se, hvordan det går. Velkommen til DDRFK. Get up! Okay. Mit første skud. Andet skud. Vildt nok. Nej, hvad? Tredje skud, mand. Som I kan se, er jeg pisse lort til fodbold. Okay, så nu skyder jeg bare om tilfældige gange, og så hvis jeg ikke rammer, så bliver jeg ked af det. Nej, jeg heller ikke. Nej, heller ikke. Okay, nu prøver vi med venstre. Au. Nej! Gider ikke det pisse her længere. Oh my fucking god. Hej alle sammen. Jeg ved godt, jeg sidder indenfor nu, men det er fordi det begyndte at regne lidt, og så ja. Jeg vil bare sige tak, fordi I gad se med. Husk at subscribe. Eller jeg plejer at sige morgen, men lige i dag så siger jeg flæskesvær. Yes, I can. Doubt better leave. I'm running with this plan. Pull me, grab us in the bucket, can't have me. I'll be the president one day.